Here we go! Good episode. I will remember the timer. Giddew. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode, eller endnu en video af, hvad hedder GTA. I dag, der skal vi op til en mission. Så hvis vi ser sådan en af de hurtige biler på vejen, så skifter vi den ud, fordi jeg kommer til at smage den lidt for meget i sidste, og det kan I, der kan I se noget af filmen, ja, noget af videoen i, her i slutningen. Og hvis I har lyst, så kan I gå ind og se den. Det var meget sjovt. Jeg ved dog ikke, eller jeg ved, jeg ved dog godt, at den er længere end de andre, tror jeg. Det kan jeg ikke helt huske. Men det er jo fordi, jeg glemte timer. Og det var også det, der jeg sagde i starten med, at... Me, man. It's me you're talking to. Hey. What? Hey, thing. Nice house, isn't it? You like it? I'm selling it. You want to buy it? I'm downsizing. No, I'm good. I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful. I'm not sure about that. Oh, but you like beautiful things, though, don't you? Sure. Well, I just happen to know. What the fuck? I love you. Any Avery. You'll get your bouncy. Just put the gun down. That's cake. Kiss my. Only the kiss people here is terrible. And he kiss bitches. Really. Big bitches. Fast car. Jeg har brug for en ny. Det der, det pisser mig af. En gul. Nej, det er ikke den samme. Kom, sgu ind lige der. Come on, my dear. Walk in spot. Nej, det er ikke den samme. Jeg ved ikke, hvordan jeg har hørt mig. Det er ikke sådan, der er. Ja. Bare... I fangen bare, ikke? Findes den bare ikke her i omegnen, den her fede en. Undskyld, jeg ikke lige siger noget om det, fordi jeg er lidt fokuseret lige nu. Good Lord above. På at køre ordentligt. This is a fine automobile. Shut the fuck up.
helvede. Jeg har brug for en ny bil. Jeg tror, I forstår hvorfor. Der er sådan lidt det hele på. Blod, ridser og... sådan lidt det andet også. Jeg kan ikke finde den. Det er jo en... den hurtige bil af. Den her hurtige bil. Michael, han skal hen til S. Fanden til os. Okay, hvordan det ser den her ud foran her? Jeg kan jo ikke se, når jeg har smadret den fuldstændig. Hvor sådan alle biler sådan ser sådan små ud. Dem sådan holder jeg øje med. Oh my god. I really don't need this. Ew! Loserville. Sakes. Jo! Tag min bil. Tag min bil. Så bare... bare gør det med den, du har lyst til, altså. I don't want any more. Jeg er lidt bange for, at der situationen er nødlægger. Så jeg tager lige at køre ned længere væk. Holder sin læge. Skal lige se, hvilken har mest skade. Nå. Fuck det hele. Se, det der, det er fucking... det er bare noget pølse. Og ja, jeg sagde pølse. Fordi fuck, jeg er aggressiv. Over det der. Jeg sagde gold. Oh,
Yeah. Glemmer politiet efter mig. Jeg er sådan lige helt væk et øjeblik. Hvorfor er jeg lige pludselig to efter mig? Fordi du fucking holder stille og laver ja, gør det der. Det der, altså. Stormer. Håber jeg. Okay, nu kører vi bare. Nu kører vi bare derudad. Åh, for helvede. Okay, ved hvad vi gør? Du tager vi ud til det yderste af mappet, og så kører bare hele vejen rundt. All around. Det er en all around tour. Jeg har en der, vi skal have vej til at komme ud til kanten. Så prøv at se, om vi kan nå det i den her episode. Uden at dø, eller... uden at der sker noget. Så hvis vi lige ser en ny af dem her, så vil det måske være en idé. Starten den der. Så vi skal derhen. Det er ligesom Zulu Tuk-Tuk. Synes jeg. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg tror bare det der med, at man skal køre rundt. Så skal man overleve. Så er min krav måske lidt større, altså. Jeg må ikke dø. Det må de godt. Tror jeg. Oh, det var tæt på et et lygtepæls hit. Bare se hvor langt vi kan nå. Forhåbentlig skal jeg bare sidde med fingeren. Holde det inde hele tiden. Hver gang der kommer sådan en bunk, den der flamme ud i udstødningen, så fordi jeg stoppet. Det her det er kun fordi jeg lige skal kigge. Okay, det finder den samme vej. Åh ja. Fuck, hvor er jeg dum. Det er et tidspunkt, jeg må stoppe op på, det er, hvis jeg skal have en ny bil, eller en anden bedre årsag. Men som primært må jeg ikke stoppe op. Jeg kan godt gå i pause mode. Hvis jeg rammer et eller andet, altså en eller anden pæl, så er jeg død lige nu. Tyske motorvejs for the wins. Så hurtigt her må du godt. Nu er du selvfølgelig ikke speedometer, men altså. Vi kørte lovligt, hvis det er en tysk motorvej. Eller et specielt område på en tysk motorvej. Der må du køre lige så hurtigt du har lyst til. Okay, så er det bare videre op, rundt, ja.
Yes. Så ender vi. Når vi skal ende igen. Der. Men lige nu, der skal det hele vejen rundt. Jeg skulle faktisk lige til at køre op der for at vende rundt. Men jeg skal bare ignorere. Jeg skal bare følge vejen. Jeg håber det ikke går galt. Skal vi ind gennem byen nu? Shit. Grunden til at tage motorvej, det er fordi der er jo for mest kun en vej du kan køre. Så der kommer ligesom ikke nogen ud foran dig. Jeg håber I forstår hvad jeg mener. Jeg ved ikke om spillet sådan rent automatisk genererer sådan en form for hvad? En form for forhindring. Jeg tror lige jeg går lidt ned i gear. Fordi jeg gider sgu ikke dø, hvis jeg lige kommer til at ramme et eller andet lige stille. Vi er 13 minutter tilbage. Det er rimelig tæt på det, fordi jeg kiggede lige ned på timeren. Men vejen er allerede begyndt at samle sig. Shit. Come on, ud på nogle motorvej. Jeg vil bare gerne have der dobbelt spor. Så bliver jeg nødt til, jeg kommer til at køre ud i nedsporet. Og ind i mellemsporet, sådan halv inden deres. Det er så bare noget bøvl, fordi det er fucking svært at overhælde. Når du ikke har dobbeltspor, har vi så nu. Fedt. Oh shit. What's happening there? Det skulle I lige se dig, hvis I ikke gjorde. Spol tilbage og hold øje med mit dæk. Nede i hjørnet. Oh shit. Der er ved at skide en grøn gris. Jeg sælger den på eBay for 2 kroner. Bare søg Green Pig. Ja. Nu ved jeg ikke hvor gode jeg tænker, der er der sidder og kigger med, men hvad hedder paneret egentlig på engelsk? Det er i dagens spørgsmål. Hvad hedder paneret på engelsk? Hvis I ikke selv ved det, så gå ind og slå det op. Skriv det i kommentaren. Scheisse! Videre igen. Scheisse. Åh, for helvede. Shit. Oh shit. Vi skal nå det. Det gik meget godt indtil videre. Men
skal lige ind igen. Åh, oh, helvede! Hvor var det trælste der? Fik træn. Come on. 9 minutter igen, cirka. Druknet og sådan noget, siden der er redningshelikopter ude. Det var der også i en tidligere episode. Det er nu, jeg skal begynde at følge mappet. Og have fortsat den her vej. Fuck ja, yeah. Der er meget plads. Fuck, det er smukt. Så indtil videre går det meget godt. Har haft lidt op- og nedture. Jeg ved ikke, om vi er kommet forbi den her bil, var. Måske ikke det helt store super. Det kan godt være, at måske har spildt tid at skifte bil, men hvis jeg nu havde ramt et eller andet, og så den bare havde gjort et eller andet med mit dæk, så jeg ikke kunne køre så hurtigt, så er det ligesom det. Rent til at... Den har jeg ikke kørt i den her episode. Jeg har kørt i den røde og den sorte, og så... jeg ved ikke, om der er andre. Jo, der er den grå. Som vi så i starten. Jeg har begivet en kæmpe fejl. Jeg har alt for meget fart på der. Overhætter bare indom og udenom og alt det der. Og... Bingo, yes! Yes, fuck, det er smukt. Hvorfor kan jeg ikke tage selfies? Yeah. Jeg prøver lige at gå ud herfra, og så siger vi lige. Vi skal have et billede. Så den der. Smil. Fint, men han smilte ikke.
skide godt. Pisse godt. Nå. Lad os køre videre. Det kan godt være, at du kører meget, men men det gik hurtigt. Det her, det, jeg kommer til at tænke på Bumle fra den der Cars. Så Disney-filmen Cars. Bumle, han er bare the ultimate in bagging. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Bare ikke, hvad det hedder på engelsk. Men jeg ved heller ikke, hvad minering betyder. Eller var det partering? Nej, det var minering. Nej. Du kan ikke sige det! 360! Kom så. Both ways. Both ways. 360. Der er ikke så mange at løbe, den er virkelig længere. Shit. Det er ikke godt, det der, det hænger ned. Vi må have en ny. Ud at finde en ny. We must find a new one. Yes, en ny bil. Shit, yo. You're kidding. Shit. Vi kører hen til en ny mission, og så ses vi i den her. Altså, så klarer vi den næste gang. Men det er Michael, vi skal være. Vi kører hen til Trails hus og kigger, hvordan det eneste til. Det er faktisk lang tid siden, jeg også derhenne. Hvad var den bunderøv? Ingen af hans homies havde set ham køre rundt i sådan her. Eller forestillet ham køre rundt i sådan en. Og så især ikke på hvide nummerplader. Eller med hans registreringsnummer. Hvilket det ikke er. Men principper. Hvad har vi ellers bil herinde? Måske en anden en af dem her. Egg and ski. Vi går så til Michael. Michael går hen til der S. Og så tager vi så ses vi næste gang. Altså, jeg gør det lige fast. Har han fået hår i munden eller sådan noget? Så det er jo bare godt nok. Ej, come on. Man. That's better. Ja, vi skal lige have en pil, ikke? Skal vi ind til S, og det er dejligt tæt på. Det er Michael, det er så klart, vi er her. Nå, der stod ikke Lisen. Der stod Lisen. Hey, Sugar Plum. Daddy, I'm in trouble. What is it? Money? Drugs? Your mother. There's this guy. He's been following me around. I think he's about to... What the fuck? Som du kan høre der, så var det... Do something what? Det finder vi ud af i næste episode, så jeg vil gerne sige rigtig mange tak
Tak for denne gang. Ses næste gang. Hej. Ej, nu er der blod ind i. Åh.